Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Vagabond. Her har vi fat i en super fin model, som er meget, meget let og sidder utrolig flot og til på foden. Der er snøre, så man selv kan tilpasse den, og så er der ellers lynlås her på indersiden, så er nem at komme ind og ud. Tekstilforing, som man også kan bruge den indendørs, og skindæksål nede i bunden. Under sålen her er det ren gummisåler hele vejen hen, også på hælen, så den er dejlig blød og fleksibel at gå på. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.